Hvad så som sten? Nu er jeg gået en god del væk fra gruppen. I håb om at finde det mest perfekte spot til en soloovernatning her i den svenske vildmark. Her skal jeg sove i nat. Helt alene. Det er helt fantastisk. Jeg tror bare lige, hvad er det altid man lige skal gøre, når man kommer ud til sådan et perfekt campspot her. Det må sgu lige være at lave en kop kaffe. Det tror jeg sgu. Jeg tror lige, vi starter med en kop kaffe. She moves like a map with no border. Så der skal vi simpelthen lige finde skovens bedste spot og nyde sin morgenkaffe og gøre sig klar. Lad os gå ud og kigge. Med rygstøtte. Det er fandme i orden. Det bliver sgu her. Så kan man lige hænge A der. whisper caught in the wind. I see her boot. Så nu tænker jeg, at nu skal jeg op og krybe til køjs i den der. Det bliver sgu lidt spændende. Godnat. Hvad så som sten? Jeg har lidt ondt i skuldrene af at ligge på den her. Og så tror jeg faktisk, at mit læggrundlag er blevet lidt utæt. Det er ikke så godt. Men first things first. Og vi kan også ikke engang snakke engelsk. Kaffe. Så må vi se næste gang. Jeg skal ud og sove alene. Jeg er i hvert fald frisk på det. Vi ses.